Okay, mit skateboard, det står skævt. Nej, Mikkel, filmer du? Ja. Så vent. Så vent du det. Ja, bare kom. You are a boy, okay. Filmer du? Ja. Okay. Gang igen. Ja. Ja, lad mig op til den. Ja. Så får jeg der solo, mand. Ja. Fuck for noget. Så må man nok lige filme min smukke BMX. Så. Her er min BMX. Mikkel. Mikkel. Hvad er det æble? Det er æble. Jeg kan lide det her. Lækkert. Det jeg havde på min løbehjul, ikke? Og nej, jeg har ikke stjålet den og spraymalet den. Han har stjålet mig spraymailen. Nej. Bitch! Nej, det gør vi ikke. Jeg lavede med Mark Kaspers video. Bitch! Ah! Sig det igen. Bitch! Laver du dit angelskål? Den virker. Chips. Nej. Voldtagen. Hvor er du cool? Man kommer frem. Prøv at være. Ej, stik mig lige en. Hvad? Boing, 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 boing. Ja, tak.